Jamen, vi kan måske godt gå i gang. Ja. Det er i dag fredag den 6. juli 2018, og vi er kommet til fredagens foredrag. Det er så altså ugens sidste foredrag. Titlen på mit foredrag, det er Kærligheden, eventyrets slutfacit. Og vi har så haft et ugetema, som er livets eventyr. Og det er så interessant, at han har brugt den titel som en kapiteloverskrift i livets bog. Livets bog, bind 5, det er jo den højeste ild, og det er det hele, den handler om. Og når så kommer til 6. bind, så er der også kun et kapitel i 6. bind, kapitel 15, og det hedder så Livets eventyr eller Guds rige. Og det synes jeg er lidt interessant. Og 6. bind af livets bog, den kredser jo meget om, hvad det er, man kan opleve med kosmisk bevidsthed. Og der er 60 eller 80 sider i livets bog, bind 6, som er direkte tale. Altså, den handler om, hvad man kan opleve, når man får kosmisk bevidsthed. Og så skriver Martinus, og så sagde Gud til gudesønnen, kolon, anførselstegn begyndt. Og det er sådan en ret fantastisk litteratur, at så hører man så, hvad Gud siger til gudesønnen. Og det er 60-80 sider med denne guddommelige tale. Men det er selvfølgelig det, man kan opleve med de sanser, man får, når man får kosmisk bevidsthed. Og det er jo også Guds tale. Altså også når man kan iagttage naturen, så taler Gud jo også til en. Så skal man jo blot tolke, hvad det er, man oplever, når man ser naturen. Men hvis man i Danmark skal tale om eventyr, så falder tanken jo meget lidt på H.C. Andersen. Og i dag så er H.C. Andersen og Søren Kierkegaard mere kendte ude i verden, end Martinus er. Men det tror jeg, det vil blive lavet om på i fremtiden. Men jeg har med Esperanto været på foredragsrejser i Rusland og i Kina og i Japan, og jeg er alligevel imponeret over, at folk kender virkelig H.C. Andersen. Og til de voksne folk rundt omkring, de kender altså H.C. Andersens eventyr. Og i et eventyr, så går det jo som regel sådan, at det starter godt, og så begynder de skyerne at trække op, og der begynder at blive nogle problemer og besværligheder, og det bliver rigtig vanskeligt. Men så efterhånden, så løser problemerne sig, og til sidst, så når man jo den gode løsning. Prinsen får prinsessen, og de bliver gift og får det halve kongerige, og lever lykkeligt til deres dages ende. Så alle eventyr, de ender jo rigtig godt. Og jeg vil også godt lige nævne James Bond-filmene, Agent 007. Mange synes, det er nogle forfærdelige film. Men jeg synes alligevel, at det er jo næsten også sådan nogle eventyrfilm. Hele filmen handler om, hvor besværligt og bøvlet det er at fange de her spioner og overvinde de her kriminelle osv. Men det ender altid med til sidst, at James Bond løser problemet, og det hele bliver godt. Så på en måde er det jo altså et eventyr. Det er jo det, der er motivet i det, så derfor synes jeg, at der er en god ramme omkring eventyrene. Og Martinus, han har jo talt, eller ligefrem jo skrevet, om fremtidens kunst. I livets bog har han lavet en analyse om fremtidens kunst. Og det er jo også klart, at det bliver jo en eventyrlig kunst, eller fremtidens kunst kommer også til at inkludere eventyrets regler eller spilleregler. Og det Martinus siger, der vil være det kendetegnende for fremtidens kunst, det er kredsløbsprincippet. Der er ikke noget, der har nået sin fuldkommenhed, før kredsløbet er afsluttet. Og i livets bog bind 1, så definerer han et spiralkredsløb. Hvad er et spiralkredsløb? Det er et afsnit af udviklingen, hvor alle de store kosmiske realiteter kommer til ligelig kulmination og latens. Et spiralkredsløb, det er et stykke af udvikling, hvor alle livets store kontraster kommer til ligelig udfoldelse. Og i sådan et spiralkredsløb, så skal jo, vi starte i planteriet, så er det instinktenergien, der er kulminerende. Så bliver man træt af det, så længes man efter at komme ind i den fysiske verden lidt dybere, så kulminerer tyngdenergien, og derefter kulminerer følelsesenergien, og så intelligensenergien, og intuitionsenergien, og hukommelsesenergien. Så har alle grundenergier fået lov til at være kulminerende. Og alle grundenergier når jo også et latent stadium. Og så kan man sige, jamen et spiralkredsløb,
Det er et stykke af udvikling, hvor man har fået lov til at opleve alle livets kontraster. Og for eksempel, hvis nu man tager planteriget, så når man kulminerer i instinktenergi, så går det jo på automatpiloten. Det går automatisk. Og derfor er intelligensenergien jo på sit mindste stadium der. Fordi det er jo så intellektuel tænkning, reflekteret tænkning. Det må jo være latent, hvis man skal køre 100% på automatpiloten. Og i dyreriget, der er det tyngdenergien, der dominerer. Og der oplever man jo så tyngdekontrasten. Vi bliver fængslet i vores fysiske krop. Og det når en slags kulmination, når man føler sig som en ateistisk materialist. Jeg er identisk med min fysiske krop, og når den går under, så er det hele dødt. Og man tror ikke på, at der er nogen åndelig verden, nogen højere ting. Man kan sige, at man evighedsbevidstheden, Guds bevidstheden, det forsvinder, fordi med intuitionsenergien, så kan man jo opleve kosmisk bevidsthed, de evige principper, Guds bevidsthed. Jamen, hvis man skal kulminere i ateisme og materialisme, så må Gud og evigheden jo blive totalt borte. Så derfor må det også være sådan, når tyngdenergien kulminerer, så må intuitionsenergien være latent. Og går man så ind i det rigtige menneskerige, så udvikler følelsen sig. Og alle vores fem sanser, de er baseret på følelse. Vi har jo nogle, når vi føler på huden, så er der jo sådan nogle sensorer, og så går beskeden gennem nervesystemet op til hjernen. Men vi har også sensorer på trommehinden og på nethinden, og så kan vi lugte og smage, og det er de fem sanser. Det er jo følelser. Han laver også en analyse af og skriver jo, at al denne sansning, det er baseret på grundenergien følelse. Så oplever man maksimalt i den ydre verden, når man føler og mærker, følelsesenergien, man oplever med den, og når den kulminerer, så kulminerer vi oplevelsen i den ydre verden. Derfor må hukommelsesenergien være latent i dette rige, fordi det er jo den, der bærer den indre verden. Jeg tænker jeg til på min skoletid. Så var det tit, jeg bare kom til at glo ud af vinduet. Jeg kiggede ud af vinduet i stedet for at høre efter, hvad der skete i klassen. Og så spurgte læreren jo altid, Ole, hvad var det? Nå, så havde jeg ikke hørt efter. Og det er jo bare det, så er man jo i en anden verden. Så går man jo faktisk ind i sine erindringer. Når man kigger tomt ud i luften, så tænker man på noget, man kan huske. Og så kobler man jo væk fra den fysiske verden. Så det er også sådan et interessant kontrastpar. Og kommer vi så til visdomsriget, jamen da kulminerer intelligensenergien, så kulminerer man i reflekteret tænkning. Og så må jo automatpiloten være nulstillet. Derfor er instinktenergien latent i visdomsriget. Og så netop når man går ind i den guddommelige verden, det er jo intuitionsenergien, det er kulminationen af livsoplevelse. Og der siger Martinus jo, der sidder man på Guds trone. Man kan gå frem og tilbage i tiden, man kan gå op og ned i mikro- og makrokosmos. Der er så at sige ingen grænser for, hvad man kan opleve. Og det er jo virkelig energien for oplevelsen af Guds bevidsthed og evighed. Og når det kulminerer, så skal tyngdenergien jo være latent. Og hernede var det jo omvendt. Når vi føler os fuldstændig identiske med den fysiske krop, så forsvinder jo intuitionen, Guds bevidsthed og evighedsbevidstheden. Men for at kunne sætte pris på Gud og på evigheden, så skal man jo opleve kontrasten til den. Ellers vidste man jo ikke, hvor godt man havde det. Og det er så også interessant med de fem første riger. Der oplever man så i den ydre verden at kommunikere med andre væsener. Men når man så kommer op til salighedsriget, hvis afslutning er mineralriget, så lever man i en indre verden. Der er ikke en ting, der er så god, at man ikke kan blive med af den. Og man kan også blive med af at snakke med andre mennesker. Man hører også her i Klint, at der er nogen, der får lidt lejerkugler. Det er simpelthen for mange mennesker at snakke. Jeg vil have fred og ro. Nu går jeg en tur langs stranden. Og der er også mennesker. Jamen, så går jeg ud i skoven. Eller låser min dør. Fordi man trænger til kontrasten. Det er jo det, så når man kalder lejerkugler. Og det får man så også, når man kommer op der. Man har æoner af tid, millioner år, har man vekselvirket med andre mennesker, så kunne det være rart at få lidt fred. Og så trækker man sig ind i sin indre verden og lever i sine erindringer. Og så er det jo netop, hvis man skal 100% leve i den indre verden, så skal der nulstilles for følelsen, for det er jo den energi, ved hvilken man sanser i den ydre verden. Så nu er sådan lidt hurtigt gået igennem det, og så forstår man jo også, at et spiralkredsløb, der kommer alle kontraster til ligelig udfoldelse. Og så kan man sige, så er løbet fuldkommen, så er det færdigt.
Men her i vores moderne tider, der er det jo mange teaterstykker og mange film, hvor forfatteren og instruktøren er præget af et ateistisk, materialistisk livssyn. Og så får det jo tit mange mærkelige slutninger. Og der var også en film om en engelsk forfatterinde, og nu har jeg så glemt navnet igen. Jeg er jo blevet senilingeniør, så det kniber lidt med at huske sådan noget. Men Virginia Woolf, tror jeg da. Altså, hun var en stor forfatter, og hun skrev jo bøger, men hun kom jo også ind i nogle kriser og nogle problemer. Og filmen sluttede om hende, sluttede så altså med, at hun ganske langsomt gik ud i floden, og så druknede hun. Hun havde gjort selvmord, og så var filmen slut. Og jeg har set flere film, jeg tror den hedder On a Razor's Edge, der foregik over i Indien eller Tibet. Og der var også en, at helten, filmen sluttede med, at han gjorde selvmord. Og så synes jeg, så går man ud med sådan en lidt flad fornemmelse. Det er sådan lidt non-historie. Det slutter bare med, at helten gør selvmord. Og hvad så? Og det er så også fordi, at man har fået for lille et fragment for at få en rigtig oplevelse af, hvad det er, man er vidne til. Så skal man have et helt kredsløb. Og det behøver ikke altid være et spiralkredsløb. Det kan jo også være mindre kredsløb. Jeg fik også de sidste dage godt at tænke på, tænk nu en gang, hvis himlen var grøn. Og hvis jord og sand også var grønt, så synes jeg, det ville være lidt kedeligt at gå og kigge på naturen og gå rundt herop. Grøn himmel, grøn vand. Altså selvfølgelig sådan lidt forskellige nuancer af grøn, men det, jeg synes, så bliver man jo taknemmelig for at tænke, at himlen er blå. Det er jo fantastisk. Eller at sand og jorden er gul og sort, og skyerne er hvide. Det er jo fantastisk. Og det er også lidt interessant, at Martinus i den her nye bog, der er kommet, Gran Cursus, som jo er 15 kæmpestore foredrag, hvor han gennemgår hele verdensbilledet. Det er så, kan man sige, en introduktionsbog, hvor han gennemgår hele verdensbilledet. Og Martinus, han var jo allerede som ung meget interesseret i at fotografere. Og der bruger han så også nogle eksempler eller nogle analogier fra fotografiet. Og der taler han så om, at hvis nu et billede er overbelyst, så kommer der for meget lys ind. Så bliver det jo næsten hvidt alt sammen, og man kan lige ane nogle få konturer. Det er jo et dårligt billede. Nå, jamen hvad så hvis billedet det er underbelyst? Jamen så bliver det jo for mørkt, så kan man næsten heller ikke opleve noget. Så det gælder sådan ligesom om lige at finde den helt perfekte balance mellem lys og mørke, for at få et godt og et skarpt billede. Og det gør der selvfølgelig også her i livets eventyr. Altså for at man skal kunne forstå eventyret og høre eventyret, så må det jo ikke være overbelyst, og det må ikke være underbelyst. Så begge kontraster skal komme til ligelig kulmination. Jeg har tænkt på at skrive en bog, og det skal være alletiders positiv bog. Der skal være 12 kapitler, og i kapitel 1, så er der en mand. Han har det godt, det går fint, han sidder og spiser morgenmad og er glad og lykkelig, og han spiser frokost og er glad og lykkelig, det går godt, han har succes og medgang. Andet kapitel handler om det næste dag eller det næste år, det går godt, det er succes, han er glad og tilfreds med livet, og det går fint. Tredje kapitel, året efter igen, det går fint, det går godt, han har medgang, og det hele lykkes. Og sådan skal så alle kapitler være, for det skal være en rigtig positiv bog. Men så kan jeg godt se, at det bliver altså en meget kedelig bog, fordi det går bare godt hele tiden. Og har I tænkt på, hvorfor er Charlie Chaplin så sjov? Kan I nu forestille, at han var rigtig velklædt, og det stemte? Så var det ikke nær så sjovt. For det er det sjove ved Charlie Chaplin. Det er, at bukserne er for store, og jakken er for lille. Og så kan man se, bare i påklædning, så får man så begge kontraster. Og hvis man så skal lave fremtidens kunst, så skal man have hele kredsløbet med, for ligesom at få alle kontrasterne med, fordi så bruger man jo, så at sige, alle farver på paletten. Og jeg skal også lige sige, at Martinus har i forbindelse med den her fotografianalogi sagt, selvom man måske har sådan et kamera, det kan tage farvebilleder, hvis man gør det sådan meget tidligt på mørk morgenen, så er det hele jo alligevel sådan meget gråt og næsten sort-hvid. Og hvis man gør det sådan i skumringen, så begynder det også igen at blive sort-hvid. Så det er jo egentlig bedre sådan midt på dagen, hvor man kan se farverne. Og det er jo så også lige netop der, når vi er ved at udvikle vores sanseorganer. Der er en bestemt tid, hvor vi kan se det hele. Ikke bare i sort-hvid, det bliver også rigere, når vi kan se det i farver. Og den måde, som det vil give sig udslag i for eksempel litteratur og teater, det bliver jo så,
at man skal til at indføre evigheden eller reinkarnationsprincippet i fremtidens litteratur. Og det skriver han jo så om, at det vil jo komme til at revolutionere romanerne og kunsten, når reinkarnationen kommer med ind i romanerne og bøgerne. Fordi så er det jo klart, at det slutter jo ikke med, at heldinden eller hovedpersonen har gjort selvmord. Hvordan går det videre i næste liv, og næste liv, og næste liv? Og så er det så, han altid siger, jamen, det er først færdigt at afslutte, når krigsløbet er fuldkomment. Det kan også være, at der er to mennesker, de har da nogenlunde udmærket med hinanden, men så opstår der en lille konflikt. Det kan jo så for eksempel være en nabostrid. Der var engang en svensk her, der fortalte, at der var to mænd, der boede lige ved siden af hinanden, langt ude på landet. Og så også en gang i ungdommen, så tog den ene den andens kæreste. Og det blev han altså meget skuffet og sur og vred over. Og resten af livet, så var de altså fjender. Hele livet, så gik de og var sure på hinanden, selvom de boede meget øde, og de boede lige ved siden af hinanden, men de ville ikke hilse på hinanden, og fordi at de var blevet fjender. Og hvis det er så det, der bliver beskrevet i en bog, ja, det er sådan en lidt trist slutning, at det bare slutter med, at det bogen begynder måske nogenlunde godt, men ret hurtigt, så bliver de uvenner, og så er de uvenner, og så er de uvenner, og så er de uvenner, og så slutter bogen med, at de er uvenner. Så er kunsten jo ikke fuldkommen. Den skal jo, det, krigsløbet skal med. Og det vil man så også komme til at opleve, når man står over for den fuldkommende kunst, så er hele krigsløbet med. Jeg gik en gang på sprogkursus i Paris. Og det er jo også en stor sport at sidde på caféerne og kigge på folk, der går forbi. Så vores sproglærer havde en dag taget en lille historie med på en side eller to. Og i dag ærger det mig, at jeg ikke glemte den. Men så vidt jeg husker, så starter den altså med en forelsket kvinde. Hun går ind på en café, hvor hun har et stævnemøde. Hun har en date, og hun er så glad og lykkelig, fordi at nu skulle hun møde sin elskede Jean-Paul, eller hvad han nu hedder på fransk. Hun var så glad og lykkelig, og det stråler af lykke og glæde. Men så går der 5 minutter, og så har han jo ikke kommet endnu, ham Jean-Paul. Og så kommer sådan lige den første tanke, hvad nu, hvis han ikke kommer? Altså, han kommer nok. Men så der går 10 minutter, nu begynder der at tvivle på, at overhovedet han begynder at komme, og så kommer der sådan mere og mere ind, og så når der går den halv time, jamen så er det ikke bare blevet angst, for han ikke kommer, så er det ligefrem vrede og irritation, og hun er meget oprørt over, at han ikke er kommet endnu, og så videre. Men så der i den der sproghistorie, så overvinder hun jo lidt, nå ja, men altså, hvad nu hvis han ikke kommer? Jamen det kan være, han kommer en anden gang, eller så begynder hun sådan at tænke, ja, og hvis han ikke kommer, så kommer der måske en anden mand, eller, og kaffen og teen smager jo godt, og så begynder hun sådan ligesom at komme på bedre tanker, og så der, når, at det går jo en time, ikke? Så når der er 10 minutter og 5 minutter tilbage af den time der, jamen livet er jo egentlig dejligt skønt, og der er mange muligheder, og så ender det med, at hun går lige så glad og lykkelig ud fra caféen, som da hun gik ind. Og jeg kunne bare se sådan, de fleste der på, de synes faktisk, at det var en ganske udmærket historie, og den var sjov og morsom. Og jeg tror, det er altså fordi, man tager hele krigsløbet med. Og det er så jo især med romaner og sådan noget, når de der to naboer, de var meget store fjender. Det er ikke slut der, siger Martinus. Vi må se fortsættelsen. Og så ser man dem så i næste liv. Og så starter det vel med de uvenner, men så efterhånden, så bliver de måske venner igen. Og det siger Martinus jo, at det er jo alt fjendskab, det skal blive til venskab. Og så er det jo så en perfekt roman, hvis man kan få lov til at se det over flere liv. Der var en gang, så havde de det meget godt sammen, og så blev det værre og værre og værre kulmineret med fjendskab, måske med mor, og så går det tilbage, og så bliver man altså gode venner igen. Det er fuldkommen kunst, når man har alle kontraster med. Og sådan er det selvfølgelig også i livets eventyr. Altså afslutning på livets eventyr, det er jo ikke afsluttet, før man kommer tilbage til udgangspunktet. Den her historie med H.C. Andersen, han har jo skrevet en dagbog, og så vidt jeg husker, så hedder hans dagbog Mit livs eventyr. Og så har han også skrevet om sit fantastiske liv, og han havde jo også et kosmisk gudsforhold. Hans mor var inderlig religiøs, og faren han var materialist og ateist. Og moren var jo meget dybt troende.
Der var engang en mand, der havde kløet sig selv eller krasset sig, så det var kommet sådan nogle striber her. Men konen var overbevist om, altså H.C. Andersens mor, hun var overbevist om, at det var djævelen, der havde krasset ham om natten, fordi han ikke troede på Gud. Men H.C. Andersen var sådan lidt i det der, hvor faren var rationel ateist og moren, så han fik jo sådan, så udviklet sit eget gudsforhold. Og jeg vil jo mene, at H.C. Andersen havde sådan et kosmisk gudsforhold, som også minder om det gudsforhold, som Martinus havde. For Martinus siger jo, at hans værk, Livets Bog, det er en grammatik, det er en håndbog i at forstå livets sprog, livets direkte tale. Livet taler til os, og Gud taler til os. Og det synes jeg næsten, jeg vil sige, det er noget af det, der har været det mest betydningsfulde for mig ved at læse Martinus. Det er den her pointe med livets direkte tale. Og det er ikke bare sådan et diffust liv, der taler til en. Det er det levende univers, der taler til en. Det er Gud, der taler til en. Man skal begynde at opleve livet som en direkte personlig korrespondance mellem en selv og guddommen. Og så skal man så lære at forstå, hvad der bliver sagt. Og så tilbage til H.C. Andersen. Så skriver han jo nogle gange i sin dagbog meget personligt. Altså, kære Gud, tak fordi jeg fik lov til at få en invitation til at bo på det her slot. Og tak fordi jeg fik lov til at træffe adelsfrøkene. Det og det, og han var så glad og lykkelig. Og han fortæller sådan, hvordan han har oplevet dagen. Og det synes jeg var meget fint med det personlige gudsforhold. Martinus skulle jo også have anbefalet, at før man lægger sig til at sove, så skulle man prøve sådan at gå dagens indhold igen. Hvad har jeg oplevet i dagens løb? Og har man, ja, det var jo meget besværligt, det gjorde ondt, og det var sådan og sådan. Men så skal man så prøve at tolke det med et kosmisk livssyn. Ja, det var godt nok ubehageligt, men det var jo godt. Og det var besværligt, men så lærte jeg det og det, og det er jeg glad for, og nu har jeg forstået det og det. Og der var en der skældte mig ud og kritiserede mig, og der var en der kritiserede mig. Nå, jamen det fortæller jo noget om, hvordan jeg selv er. Tak for undervisningen. Og Martinus mente jo også, at det var en mental hygiejnisk god foranstaltning, før man faldt i søvn, at takke for alt det behagelige, man har oplevet. Og det kan de fleste jo gå med til. Og så skal man så også takke for alt det ubehagelige. Og det har jeg sagt i så mange foredrag, så til sidst var det en, der sagde, hvor har du det fra? Hvor skriver Martinus det? Det skriver han ingen steder, at man skal takke for det ubehagelige. Men efter lidt søgen, så fandt jeg, at det står et sted i anden symbolbog. Og det er jo så også det, der fører til mental suverænitet. Jesus havde en mental suverænitet. Selv da han blev tortureret og pint og plaget til døde af sine bødler, havde han sympati for bødlerne. Og så bad han jo fader forlade dem, for de ved ikke, hvad de gør. Det var jo kulminationen af næstekærligheden. Og det må man sige, det er mental suverænitet. Når selv 9 timers tortur og drab ikke vælter ens mentale balance, så er man mental suveræn. Det vil vi jo også gerne være. Men det kan man ikke lige blive med et fingerknips. Det er et udviklingsspørgsmål, det er et træningsspørgsmål, det er et meget højt udviklingstrin. Men det kan man arbejde sig hen imod ved at være ved om aftenen og fordøje dagen og være taknemmelig for det behagelige, man har oplevet, men også være taknemmelig for det ubehagelige, man har oplevet. Og Martinus mente jo, at H.C. Andersen havde adgang til det kosmiske område, og han synes jo altså, at der var så mange kosmiske sandheder i H.C. Andersens eventyr. Og det er meget sjældent, at Martinus citerer andre forfattere. Og så har vi jo let lidt med lup. Der er en bog, hvor han kommer med nogle astronomiske detaljer. Det er småbog 7 eller 8, eller jeg kan ikke lige huske. Men der citerer han en engelsk astronom, det hedder James Deans, så vidt jeg husker. Og det er sådan lidt usædvanligt. Men han citerer, jeg tror, jeg har fundet det 6 eller 7 steder nu, hvor han citerer H.C. Andersen. Og det er selvfølgelig mere i foredrag, hvor han taler frit. Jeg tror ikke, det står i Livets Bog, men han er med i forskellige steder. Og i det her grandkursus, som lige er kommet, der omtaler Martinus også H.C. Andersens eventyr om den lille pige med svovlstikkerne. Og han har lige frem sagt, den lille pige med svovlstikkerne-princippet. Og hvad er så den lille pige med svovlstikkerne-princippet for noget? Jo, men det er jo altså en pige, som lever under meget forfærdelige forhold. Hun er nødt til at tikke for at få maden. Altså hun kan ikke få noget at spise, hun kan ikke få lov til at komme hjem,
uden at hun kommer hjem med nogle penge. Og så sidder hun så på et hjørne ved et hus, og det er frost, og det er koldt, og der sidder den lille pige og fryser. Og der sidder hun så og prøver på at sælge nogle tændstikker, tændstikæske. Og når hun så kan sælge tændstikæskerne, så kan hun få nogle penge, og så kan hun så komme hjem. Men hun skal blive ved med at sidde der og fryse der på gadehjørnet, indtil hun har solgt sine svovlstikker. Og hun fryser så meget, så tager hun jo en tændstik og tænder den. Og varmer sig måske, hvis man kan det, varme sig lidt ved en tændstik. Og det er jo så der ved juletid, og så sidder hun og kigger ind i flammen der på tændstikken. Og hun brænder måske flere tændstikker. Og så pludselig, så får hun en meget flot vision, da hun kigger ind i tændstikflammen, så ser hun sin bedstemor. Og hun ser et juletræ. Og det er, så, altså, det er jo det største for børnene. Det er jo rent paradis at få lov til at få den der lysvision af juletræet. Og der står så farmoren og tager imod hende, og det er en meget smuk beskrivelse. Og så slutter den historie jo med, at næste dag så finder man den lille pige liggende død på fliserne, fordi hun er død. Men så siger Martinus, jamen det var måske i den her situation også det mest kærlige. Hun havde så forfærdeligt et liv, så på den måde så blev hun jo egentlig hjulpet ud af den der forfærdelige situation og blev reddet. Og jeg tror også nok, Martinus har været lidt inde på det i forbindelse med tiggerne i Indien. Han var jo også i Indien i 1954. Det var ikke Martinus, men der er nogen, der siger, at man ligefrem knækker arme og ben på de små børn, for de skal se mere ynkelige ud, fordi så kan børnene tigge flere penge til forældrene, eller de hælder syre i øjnene. Ja, der er set det på tv, de siger, at forældrene hælder syre i øjnene på børnene, så de bliver blinde, fordi så bliver de bedre til at tigge. Og det er jo et forfærdeligt liv at have. Og der kommer han også lige lidt ind på den lille pige med svovlstikkerne princippet. Altså, ville det egentlig være en større befrielse at få lov til at dø og komme ud af det? Og han har også brugt det lidt i forbindelse med de krige, der har været, og eventuelt også de kommende krige. Hvis man er meget human og kærlig og venlig, og kommer til at bo i et område, hvor det bliver meget krig og kolera og tyfus og hungersnød og mangel på sygehus osv., så kan det faktisk også være en befrielse at dø. Altså, hvis man bliver skudt på krigens første dag, så slipper man jo for sult og hunger og for at være såret og lemlæstet og syg osv. Og så siger han, og hvis man så i forvejen er humant og venligt og kærligt indstillet, så kan man få en meget nem overgang til det åndelige plan. Så der kunne man også komme lidt ud af meget svære forhold. Men han har skrevet om H.C. Andersen et par andre steder. Han har også der er et billede, der hedder En modersyn. Det er den store danske maler J.F. Willumsen, som har lavet et billede af en modersyn. Og det er sådan en mor, der ligesom, hun er så ked af, at hendes to børn er døde. Det er to drenge, de er døde. Men så ser man så ligesom, at moderen får et syn eller en vision. Og det er så to drenge, de løber barefodet rundt i paradis, og så slår ud med armen, og de skriger, de er glade og lykkelige. Så siger Martinus også, det er rigtigt, sådan er det. Det er en kosmisk sandhed. Men der, hvor han analyserer Martinus mest, det er i en bog, der hedder Vejen til indvielse. Og det er bog nummer 12, og der er tre store artikler i det. Jeg synes faktisk, det er en af de bedste småbøger. Og hvis I vil købe en småbog, så vil jeg anbefale bog nummer 12, fordi der får I flest bogstaver per krone. Det er altså kort og godt den tykkeste småbog. Men der er altså tre rigtig gode artikler. Den første, det er Vejen til indvielse. Og det er jo på en måde det, der er temaet for dagens foredrag. Fordi så, når man så bliver indviet, så er kredsløbet afsluttet, og så er eventyret slut. Så er der også en artikel, der hedder Omkring mine kosmiske analyser. Og den forklarer jo rigtig godt, hvad er åndsvidenskab? Hvad er forskellen på åndsvidenskab og religion? Og så til sidst, så er det også en fremragende artikel, der hedder Gavekultur. Og det er jo også meget koblet på afslutningen af livets eventyr. Men den der første artikel, der hedder Vejen til indvielse, den har han tidligere, inden den kom ud som småbog, publiceret som en artikel, og der hed den Ydmyghed. Og der står noget om ydmyghed i kapitel 1 og 2 og i kapitel 5. Og det er jo nogle fantastiske ting, han skriver om ydmyghed. Og der skriver han jo blandt andet, at ydmyghed,
det er nøglen til visdommens port. Og det er jo ydmyghed. Det er jo ikke som, at man skal være et lille slavekryg. Jeg skal nok, og jeg er en slem synder. Og man går og pisker sig selv. Ja, jeg skal nok. Han siger, det er jo ikke sådan et ydmygt slavekryg. Men ydmyghed er den sande erkendelse af sit eget udviklingstrin. Og det er jo lidt pinligt for os, når vi er halvt dyr og halvt menneske. Man vil jo gerne erkende sine gode sider. Men det er jo ikke så rart at skulle til at erkende de dårlige sider. Og så vil det vel også være, jo mere man stiger i visdom, jo mere ved man, at man ikke ved. Og trækker man det sådan helt ud i ekstremt, så kan man næsten bruge den der klassiske formulering. Jeg tror, det var Sokrates, der sagde, det eneste, jeg ved, det er, at jeg ikke ved noget. Og hvis jeg må bruge en analogi fra min tid som kemiker, da jeg gik der i realskolen og gymnasiet, så troede jeg, jamen, nu ved jeg næsten alting om kemi. Men så kommer man jo så, og så fordyber man sig i den uorganiske kemi. Nå, er der så mange stoffer? Så kommer man ind i den organiske. Hold da op, men er der så mange stoffer og så mange forskellige? Og til biokemien. Og så lærer man en lille smule. Det er jo millioner, milliarder af forskellige molekyler. Så jeg vil jo sige, det er i hvert fald det, jeg har oplevet selv med kemi. Jo mere kemi, jeg har lært, jo mere forstår jeg, at der er noget, jeg ikke kender. Og sådan er det jo så også med den, i stedet for at tro, at jeg er den bedste og den klogeste, jeg kan det hele, jeg ved det hele. Det er jo hovmod. Men jo mere også, det er ikke bare kemi, men jo mere man ved om livet, så kan man begynde at fatte, at så er der endnu mere, som jeg ikke ved. Men før havde jeg ikke fantasi til at forestille mig, at jeg ikke vidste det. Men på grund af, at jeg har fået en vis ekspertise, så kan jeg forestille mig, at der findes meget mere, som jeg ikke kan forstå. Og der kommer Martinus så ind på H.C. Andersens eventyr om kejserens klæder. Og det er jo altså virkelig sådan, at man vil gerne være berømt, og man vil gerne være rig, og man vil gerne spille en stor rolle, og sådan er det jo. Man vil gerne spille klog og være den bedste. Og så der er jo meget hovmod, og Martinus han skildrer jo også, hvordan det er, når det er store, fine, fornemme fester hos de adelige og hos de berømte osv., så kan man så læse i ugebladene. Ja, i dag, i vore dage, så er det jo næsten det samme, som når det er Oscar-uddeling i Hollywood. Se, hun kom i den kjole, og den så sådan og sådan ud. Og hende der, hun havde en grøn hat på og nogle blå sko, og det er den helt store, hvad for noget skrud, og hvad for noget tøj, de kommer i. Og hvis det har været noget om dronning Margrethe og sådan noget, de har dit tøj på, og så spiste de først den ret, og den ret, og den ret. Og Martinus mener, det er jo egentlig relativt uinteressant, hvad for noget tøj folk går i, og hvad for noget mad de har spist. Men det bliver jo de helt store, at man havde så og så flot tøj på, og så dyr mad, og så fine vine. Og sådan er det jo samfundet skruet sammen i dag. Der er så meget snobberi. Man skal være så rig, og så flot, og så fin, og man skal have en Tesla til 1 million kroner, og man skal have sådan et hus, og man går meget op i alle de der ting. Og det er jo så altså en slags åndelig hovmod. Og det, der viser Martinus så virkelig, hvor genial H.C. Andersens eventyr er om kejserens nye klæder. Og det er jo sådan en historie, at der er en kejser, nu skal han have det aller flotteste tøj, man overhovedet kan forestille sig. Han skal jo se så flot og prægtig ud. Og så kommer der jo 2 svindlere, og de vil jo så narre kongen. Og nej, kejseren var han jo lige frem. Ja, men altså, det var sådan nogle... De skulle lave noget tøj af nogle usynlige tråde. Og så var det jo så kun de meget højt udviklede og de meget fine mennesker, de kunne se de her tråde, men altså sådan mere primitive og lave mennesker, de kunne jo ikke se de der tråde, og de begyndte jo at prøve tøj på, om han ikke kunne se de der tråde. Jo, det kunne han skam godt. Han kunne godt se det der. Og det er jo også lidt ligesom med det der tøj og mad, som de berømte og de adelige spiser og drikker, og hvordan de fører sig frem. Det er jo næsten ligesom kejserens nye klæde. Altså det er jo det rene ingenting, og det skildrer Martinus altså helt fantastisk i den bog. Så ja, jeg synes, det er en fantastisk beskrivelse af, hvordan hovmodet giver sig til kende. Og det vil altså sige, at Martinus udlægger H.C. Andersens eventyr, men det er H.C. Andersen, der har skrevet, og det er jo en fantastisk udstilling af det. Det sker også en gang imellem jer i teater, der ser nogle Molière og Holberg og Gogol og så videre. Og det er jo også meget, for eksempel Holberg og Molière, det er jo også med at afsløre de fine og de fornemme, hvor hul og hvor tomt det i virkeligheden er. Og
så har jeg en kammerat, han har lavet sådan en krydsning. Han siger, at de to titler, altså i bogen, der hedder den Vejen til indvielse, men før hed den Ydmyghed. Og så når der er folk, de gør noget dumt og noget tåbeligt og sådan noget, så siger han altid, at det der, det er vejen til ydmyghed. Fordi når man gør sådan nogle dumme og nogle pralende ting, så vil man nødvendigvis i livet blive ydmyget. Så i første omgang, så er det jo vejen til ydmyghed, men senere, når man lærer det, så bliver det jo vejen til indvielse. Og Martinus, han skriver jo som sagt så i 6. bind af livets bog om Guds rige eller livets eventyr. Og det er jo altså meget smukt og meget gribende at læse, hvad Martinus skriver om livets eventyr, alt det, man kan opleve. Men han afslutter så hele sit værk, livets bog, med efterskrift. Og det synes jeg, det er noget af det mest fantastiske, og det mest sublime, eller det mest berørende eller høje, Martinus har skrevet. Og efterskriftet, det var det første, Martinus skrev. Han fik jo altså sin kosmiske bevidsthed i påsken 23-24. Marts i 1921. Og han fortæller, altså hver gang, lad mig lige sige, dengang han fik sin indvielse, eller sin åbenbaring, eller fik sin store bevidsthedsudvidelse med et moderne ord, så oplevede han ikke bare den der handling, eller de ting, der skete der i påsketid, han oplevede, at der var sket en permanent forandring med hans bevidsthed. Han havde fået et nyt sansesæt, bare ikke én sanseevne, han havde fået et nyt intuitivt sansesæt, hvor han kunne opleve livets love, han kunne opleve livets evige principper, de kosmiske principper, han kunne opleve naturlovene, og det var altså baseret på sansning og oplevelse. Og han siger jo så, at han kunne opleve det og det og det, og det var jo et fantastisk panorama at få lov til at opleve. Han har fået mange enkeltstående oplevelser, og han siger, at det tog ham 3 år for at få det fulde overblik over hele verdensbilledet. Det, når man nu går til Martinus, så kan man ikke forstå, at det skulle tage så lang tid. Men det er jo svært at sætte sig i den situation. Så får jeg en oplysning her, og en oplysning her, og en oplysning her. Så er der alligevel lang vej til at tegne symbolet over grundenergiernes kombination. Der er lang vej til at lave symbolet, hovedsymbolet. Altså man skal jo ligesom have det hele stykket sammen. Og så i 1924, så købte han en skitsebog. Og det var så en bog, hvor han ville til at tegne symboler i. Og det var så, jeg tror, der står billeder til illustration af livets bog. Så vil han illustrere livets bog med symboler. Og der tegner han 10 symboler i den skitsebog. Og det er mange, der bliver overrasket over at høre. De 9 af dem, dem kendte han ugyldig, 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 ugyldig. Han havde ikke fået sin symbolteknik på plads endnu. Og han tegnede hovedsymbolet, og den der på forsiden af livets bog, symbol 23 og symbolet. Det er omkring 1928, han er ved at være færdig med dem. Så det vil så også sige, at den periode fra 1921 til 28, han skulle ligesom øve sig. Han kom jo ind i en fysisk inkarnation, i en fysisk krop, så han skulle jo lære at læse og skrive i skolen, men han var ikke trænet i at skrive. Og så øvede og trænede han så også i at skrive, og blev mere og mere øvet til det. Han skulle lære at tegne og tegne, men han var meget glad for at tegne som ung, og der findes jo nogle billeder, hvor Martinus har tegnet en tegning af sit barndomshjem, og der er en tegning af en hjort i skoven, og et par hunde, og det er ikke en hest, og et mejeri, han har været på. Og han havde altså sådan nogle kunstneriske evner, men det med den der symbolteknik, den skulle altså også udvikles. Han skulle ligesom træne det op. Men ellers, og det skriver han meget om i Grandkursus, så siger han, at han havde fuld kosmisk bevidsthed, før han blev født her. Han sagde, jeg har ikke lært noget i denne verden. Jeg har hele min viden med mig fra tidligere liv. Og derfor kom det så hurtigt, og jeg sugede det til mig. Og der behandler han også, at folk siger, jamen Martinus, du må jo have læst, du må jo have studeret med alle de fremmede ord, du anvender, du må... Nej, nej, sagde Martinus, han havde ikke studeret, han havde ikke læst. Og så fortæller han så der, at han oplevede så mange fantastiske ting, så han sugede ord til sig for at kunne beskrive det, han havde oplevet. Og derfor gik det så også så hurtigt med at lære nogle nye ord. Men ellers så har Martinus jo i stor udstrækning undgået at bruge fremmede ord. Der er nogen, der har lavet indeks til Martinus litteratur, og så har de så fundet ord, som stillede ord op i alfabetisk orden. Og
jeg tror det var Ove Voldby, der lavede, og så opdagede han, at Martinus havde brugt ordet liv i 320 forskellige orddannelser. Man kan sige bevidsthedsliv og livsenhed og livsprincip og døden og livet. Og så på den måde så forstår man også, at han har haft en enorm kreativitet med at skabe ord. Så behøver man jo ikke så mange fremmede ord, hvis man kan selv sætte nogle ord sammen. Så der er 320 ord, hvor ordet liv indgår. Og ordet bevidsthed indgår i 120 forskellige orddannelser. Bevidsthedsliv og overbevidsthed og underbevidsthed og ubevidst osv. Så det er også meget fantastisk. Så han har jo ikke brugt så mange fremmede ord endda. Men Martinus, han havde altså det hele med sig fra tidligere liv. Og han fik altså åbnet for de her sanser, og så kunne han opleve alt det her. Og jeg mener, at Martinus købte en skrivemaskine kort tid efter, han havde fået kosmisk bevidsthed. Og så begyndte han så at sidde og træne og øve i at skrive. Men han syntes jo ikke, han kunne skrive. Og han havde jo meget kontakt til ham her, Lars Nibelvang, der havde lånt ham den der meditationsbog eller katalysatorbog. Og han var af Lars Nibelvang blevet anbefalet, at han skulle sætte sig ned og meditere på Gud. Og det stod jo også noget om den der meditationsbog, og det var så det, der udløste det. Men Martinus, han kunne slet ikke forestille sig, at han selv skulle kunne skrive det der. Og så sagde han til Lars Nibelvang, du skal skrive det. Du skal skrive livets bog, men så skal jeg fortælle dig, hvad du skal skrive, for jeg kan ikke skrive. Og det, det kunne godt være. Men så en dag, så havde Martinus skrevet et smukt stykke om, hvad det var, han havde oplevet, da han fik kosmisk bevidsthed. Og det er det, der efterskrift i livets bog af alle syv ben. Og det er jo så altså så fantastisk at læse, fordi hvis man læser efterskriftet i livets bog, bind 7, så vil jeg også sige, der kan I læse om kærligheden, eventyrets afslutning. Det er virkelig en eventyrets afslutning. Og nu når jeg siger, at det hele skal gå i kredsløb, så er det også lidt interessant, at det var der, det begyndte. Det begyndte med, at Martinus fik sin kosmiske bevidsthed. Han sagde, at det var lige frem, at den her viden, den væltede ind. Og han var også lidt indstillet på, at det hørte næsten med til hans mission, at være et levende bevis på, at man kan komme til den højeste viden igennem sig selv. Der var ligefrem en medarbejder, som blev udstyret med en båndoptager. Så skulle han rejse op til Nordjylland og interviewe mennesker, som havde kendt Martinus, før han blev 30 år. Og så ville han have dokumenteret, at han havde ikke studeret, han havde ikke læst. Og Martinus, han kan sige, jeg har den evige sandhed. Han siger også tit, ja, nu kan det jo godt lyde, som om jeg står og praler her, og det kan godt lyde, som om det er noget værre praleri. Men altså, undskylder Martinus så med, jeg har blot haft en evne til at kunne sanse og opleve de evige sandheder. Og så siger han jo altid, og jeg er ikke en tøddel mere end dem, der har været efter mig, og ikke mere end alle dem, der kommer efter mig. Og det synes jeg jo også er så sympatisk, og det kan folk jo også normalt godt lide, at vi skal alle sammen, der er ingen undtagelse, vi skal alle sammen, hver enkelt, få lov til at opleve den evige sandhed igennem egen sansning. Og det får vi lov til at opleve, når vi bliver dobbeltpolet og får kosmisk bevidsthed. Så derfor kan man sige, at Martinus, han gør jo alt muligt for ikke at sige, at han er nogen undtagelse. Og han var jo fantastisk til at holde sin egen person i baggrunden. Og hele tiden, det er analyserne, det er værket, som er det væsentlige. Og hvis man skulle sammenligne udviklingen af interessen for åndsvidenskaben, Martinus kosmologi, så er den slet ikke ligesom for andre åndelige retninger. Det er jo tit, jeg ved ikke, om det er Sai Baba, Osho, Bhagwan, Reinesh og Moon-bevægelse. Jeg ved ikke, der er så mange ting, de kommer op i dagspressen, og det bliver enormt kendt. Og så det er sådan lidt af et modefænomen, så går det også hurtigt nedad. Det her center har jo nu fungeret i 83 år. Og jeg ved ikke, om det er 1932, det var, jeg kan ikke sådan regne ud, 75 år måske, siden livets bog kom ud. Han er stort set ukendt stadigvæk. Og netop så det der med, at det var ikke nogen persondyrkelse. Martinus har hele tiden ville holde sin person i baggrunden. Der var også nogle gæster heroppe i Klint, der synes, det er da mærkeligt, hvorfor er der ikke nogen billeder af Martinus? Det er ikke, fordi han er forbudt, men netop fordi han sagde, at han ville holde sin person i baggrunden, så respekterer man det jo bedre ved at. Og det, jeg så vil sige med det, det er, at interessen for Martinus kosmologi blev ikke mindre, da han døde. Det var stort set upåvirket, eller næsten sige, at interessen blev lidt større,
Fordi først så blev han 90 år, og så blev der skrevet lidt om det i aviserne, og så døde han, så blev der skrevet om det i aviserne. Og et halvt år efter Martinus' bortgang, så blev Livets Bog genudgivet på Borgens Forlag, men nu for første gang i verdenshistorien med titlen Det Tredje Testamente. Så de der tre ting, de gav faktisk en vis offentlig interesse. Så det var ikke noget med, at interessen for Martinus blev mindre. Interessen for Martinus' kosmologi er at beskrive som en ret linje med meget lav hældningskoefficient. Det vokser så langsomt. Nå, men jeg skal tilbage til sagen. Det var, at det her efterskrift, som Martinus han skrev der, det er så altså virkelig en takketale til guddommen. Og som sagt, det er sådan lidt begrænset for mig, at jeg kan nå at få frem i det her foredrag. Men I kan gå ind på martinus.dk og læse og søge i værket. Der kan I så søge på bind 7 og så efterskrift, og så kan I læse det. Det er den mest ophøjet og sublime beskrivelse af, hvordan eventyret både begynder og slutter. Og det er jo så en direkte tale til Gud, hvor han takker og lovpriser Gud for alt det, han har fået lov til at opleve. Og så remser han jo næsten alt det op, som man kan opleve med kosmisk bevidsthed. Og han er jo så taknemmelig for, at han har fået lov til at opleve, hvordan alle levende væsener er. At mineraler er levende, at planter er levende, dyr og mennesker og hele spiralkredsløbet. Og han siger også ligefrem, at jeg elsker Gud. Og ifølge Nibelvangs dagbog, så siger Martinus jo også, jeg elsker Gud så inderligt. Og der tror jeg Martinus, når han siger, jeg elsker Gud så inderligt. Jeg siger om morgenen, vågn op Ole, en ny dag truer. Fordi hvis, når man nu forstår, at livet er identisk med Gud, ikke, så vil jeg virkelig ønske, at jeg kan sige, jeg elsker livet så inderligt. Jeg elsker Gud så inderligt. Så det er jo virkelig eventyrets afslutning, at man kan sige det. Jeg skulle måske også komme lidt ind på, jo altså, at Martinus forklarer jo så i det her spiralkredsløb, når alle kosmiske kontraster kommer til ligelig udfoldelse, så er det jo styret af de to seksuelle poler. Vi har to generaltalent organer. Det er nogle gange, det seksuelle er så voldsomt, så der kommer til at sige de to generaltalentorganer. Men det er altså de to generaltalentorganer. Det er de to seksuelle poler. Og det er ligesom en slags pumpe. Det er det, der sørger for, at spiralkredsløbet fungerer. Og jeg synes, det er så poetisk, når Martinus taler om, at det evige liv har et pulsslag, det evige liv har et hjerteslag. Og det er så de to poler der. Når man er dobbeltpolet, så er man alkærlig, og dobbeltpoletheden, det er kærlighedens anatomi. Når man er dobbeltpolet, så er man ikke partisk, så elsker man alle lige meget. Men Jesus sagde, at man skal elske Gud over alt, og de næste som dig selv. Og det er jo i hvert fald et stort ideal. Det er ikke rigtig helt lykkedes at opfylde det selv efter 2.000 år. Efter 2.000 år, så er de kristne lande de bedste krigere på denne klode. Er der nogen, der har bedre militær og bomber og missiler end de kristne lande? Så det tager bare lidt tid, men det er jo et meget højt ideal, at man skal elske sin næste som sig selv. For det er jo klart, at alkærligheden eller næstekærligheden, den må være absolut upartisk. Alkærlighed kan ikke være partisk. Og så er det så længe man er mere eller mindre enpolet, så er man partisk for ét køn. Det vil sige, at man synes bedre om et køn end et andet køn. Så er man jo partisk. Og Martinus forklarer jo så også, at enpoletheden, det er roden til alt ondt. Fordi når man er enpolet, så foretrækker man det ene køn frem for det andet køn. Og den største lysoplevelse, man kan få i dyreriget, hvor Gud er blevet borte, det er der, hvor tyngdenergien dominerer, og intuitionsenergien er væk, så er altså Gud blevet borte. Men Gud forlader aldrig de levende væsener, og Gud er jo så hos dyrene i form af parringen. Den seksuelle vellystfornemmelse er en oplevelse af Guds ånd. Den mest realistiske oplevelse, man kan få af den hellige ånd i kød og blod, det er i forelskelsen, parringen og den seksuelle vellystfornemmelse. Og netop fordi det er den største lysoplevelse, så efterstræber man det jo. Og hvis det er, man er forelsket i en, så kommer der en anden på tværs og tager den elskede. Hvad gør man så?
Man skyder simpelthen den anden for at få ham af vejen. Eller man kan også vælge en anden løsning. Hvis man ikke kan få den, man elsker, så gør man selvmord, så er livet ikke værd at leve. Jeg har læst flere af de her franske romantiske romaner, og for at lovprise forelskelsen, hvordan kan man i kunst opmale, at forelskelsen er det helt store? Jamen, så kan det jo næsten ikke blive større. Hvis jeg ikke får den, jeg elsker, så er livet ikke værd at leve. Så kan man jo virkelig forstå, hvor stort det er, at man slår den anden ihjel. Det nævner jeg bare for at sige, det er jo virkelig stærke kræfter, der er tale om. Og så er det jo så, at min vej til lykken består i, at jeg skal besidde et væsen af modsat køn. Og så bliver der altså krig og kamp om de smukkeste eksemplarer af det modsatte køn. I gymnasiet havde vi noget til oldtidskundskab. Og der skulle vi læse en bog, der var det Iliaden. Og den starter med, at der er en konge, som stjæler en anden konges kone. Han stjæler dronningen, og så handler bogen om, at så er der krig i 10 år. Det synes jeg er en god historie. Fordi så kan man forstå, at enpoligheden er krigens anatomi. Og dobbeltpoligheden, det er jo altså kærlighedens. Og det er jo så netop den fase, vi er inde i nu, hvor at vi er ved at udvikle den nye pol. Vi er på vej til dobbeltpolighed. Og kvinder, de går mere og mere ind på mandens område, og mændene går mere og mere ind på kvindens område, og vi er altså kommet meget langt i denne poludvikling. Og der er det jo så altså, kærligheden, det er altså eventyrets slutning, og det er jo så netop, når man kan blive alkærlig, elske alt og alle, ikke bare mennesker, ikke bare mennesker af begge køn, men også dyrene og mikrokosmos og planterne, det bliver jo. Så derfor bliver det jo altså eventyrets slutning, når de to poler vokser sammen. Og jeg havde det faktisk op i spørgetimen i går aftes. Martinus har lavet et symbol 66 over jordmennesket i dets fuldkomne tankeklima. Og det er jo så det her symbol, hvor han har tegnet de to seksuelle poler ind. Og så er det ligesom to nervetråde, der er ved at vokse sammen. Fordi normalt så er kvinder kun bevidste i den feminine pol og føler sig som kvinder. Og mænd er kun bevidste i deres maskuline pol og føler sig som mænd. Men det, der ligger i polforvandlingen, det er, der er ved at vokse en mand frem ind i kvinderne. Og det er ved at vokse en kvinde frem ind i manden. Det er en af de største overraskelser ved Martinus. Der har været mænd og kvinder. Der er mænd og kvinder. Men det skal ikke blive ved med at være mænd og kvinder. Der skal opstå et tredje køn. Og der er det så, at så skal man også blive dagsbevidst. Kvinderne skal blive dagsbevidst i deres maskuline natur. De skal blive hjernebevidste og dagsbevidste i deres maskuline pol. Og derved kan de føle tiltrækning og sympati for at have seksualitet med kvinder. Fordi det er en mand inde i kvinden, der gerne vil have seksualitet med det feminine. Og ligesådan er det så inde i manden, at der vokser en kvinde frem. Og det er denne kvinde i manden, som føler tiltrækning til at have seksualitet med det maskuline. Og der forklarer han jo så, hvordan de her nervetråde vokser sammen, og det forklarer han i foredraget, men den mest detaljerede forklaring af, hvordan polerne vokser sammen, det er i stykke 1935 i Livets bog, bind 5, hvordan de her to poler vokser frem. Og det er jo så eventyrets slutning, at man får fuld kosmisk bevidsthed, og det vil jo faktisk altså også sige, at man får Guds bevidsthed, og man får adgang til Guds bevidsthed. Ja, tak for i dag. Tak for interessen.